Glædelig 1. december. Jeg har valgt at lige lave en julekalender, hvor jeg fortæller lidt om min side af at leve med kroniske smerter. Og den første, det har spurgt, det var Dytbat, og hvordan det fungerer med hverdagen og kørestol og så videre. Det, der er i det, det er, at jeg har en kørestol, hvad jeg bruger herhjemme indenfor. Og så har jeg en kørestol, hvad jeg bruger udenfor. Langt det meste af tiden, der går jeg til tingene. Jeg rejser mig op og går til tingene, fordi at ved at jeg går til de der, hvis jeg lige skal nogle små ting, lige gå et par meter ind i huset, jamen det hjælper mig med at opretholde en gangfunktion. Og den er meget, meget vigtig for mig. Fordi ellers så er sådan noget som at stå op, det så vælter jeg lige pludselig, hvis jeg ikke gør det. Det er min erfaring. Så gør jeg også det, at jeg, bruger kørestolen langt hen ad vejen herhjemme. Jeg kører rundt med den, hvad jeg har herhjemme. Og det synes jeg faktisk fungerer rigtig godt. Det der med at sidde ned og stå op, og jeg har selvfølgelig også en masse stole rundt omkring i huset, hvor jeg kan sætte mig hen på, hvis det er nødvendigt. Den der måde, man kan gøre det på, ved at gøre det lettere for en selv. Og så er det vigtigt at kende sine begrænsninger. Mine begrænsninger i, at hvor meget jeg kan holde til at gå, og hvor meget jeg kan holde til at sidde ned. Den kender jeg langt hen ad vejen, men det er også nogle gange, hvor jeg bare tænker, det her, det kunne jeg sgu da i går, eller det her kunne jeg for en måned siden. Hvorfor kan jeg så ikke nu? Den situation står jeg også ofte i. Men den der bøvl, jeg har med, at nogle gange så kan det være, at bare det, jeg træder 2 skridt, det er nok til at vælte. Andre gange så er det, så kan jeg gå fra den ene ende af huset til den anden ende af huset, uden at der er noget som helst ekstra smerter eller noget. Så det er sådan lidt forskelligt. Og når vi snakker om smerter, så vender jeg tilbage til den til en anden dag. Fordi det, synes jeg, er et helt andet kapitel for sig selv. Der kommer en masse forskellige omkring smerter. Fordi jeg kommer til at fortælle lidt om, hvad jeg har smerter, men jeg kommer også til at fortælle om, hvad gør jeg egentlig for at holde smerterne væk og have dem som baggrundsstøj. Men følg mig resten af december måned, og det kunne da godt være, at det blev nogle lidt længere videoer en gang imellem. Men, så jeg håber, I kunne lide min julekalender, og have en fantastisk jul alle sammen, og rigtig glædelig jul her på 1. december. Moin!